Prisma Jones. Hold. How to... Jones, I'm getting free. Oh, I'm getting there, Jones. What the fuck? Jeg sparker mig selv op. Jamen, jeg har fået over. Jeg tror helt lidt ben. Okay, sådan der. Det er min arm, der sidder fast. Jones. Jeg Min arm. jeg kan sgu da ikke. Du synger lige så stille ned til jorden. Jones. Okay, hvor den? Ja. Kom nu. Jones. Nå, okay, det virkede ikke. Jones, du sidder også fast. Og ram kun min hånd. Sådan der. Jeg er fri. Ja. Thank God. Are Nej, you fuck. ready? Fuck min motor. Bup. Okay. 3, 7, 5, 9. Hey, du snyder. Jones. Got it. Gotta go fast. Jones. Se Manuel Neuer. Fuck, jeg skal skidt. Hvor fuck er han? Wow. Jeg sidder også kun stok herovre. Skal se. Fucking Aubameyang her. Nah, Jones. Okay. Nej, jeg er stok. Jeg sidder stok i halvdelen af banen. Jones, check it go. Okay. My opportunity is made. Nej, det er ikke. Kom nu. Nej! Jones. Hvad er det? Det er roller mines. Prøv at se her. Det skal have 10 per styk. Jones. Ah! Oh. Yeah, I got him. Flækket. Shark NPC. Hvad fuck? Hvad fuck har du? Hvad så det dejligt ud. Jesus Christ, dreng. Jones, læg. Læg! Nej. Jeg sætter den igen. Prøv lige respawn. Prøv. Okay. Jeg tror også, du skal sætte... Nej, det er Jones. Hvordan gør du det? Hvad hedder den der? Hvor fandt du den hen? Jones! Det prøv. Jones! Nå. Jeg kommer til at skyde. Nå! Rip. Nå. Jones, bare spam set. Jeg er lag. Også en Jones. Jeg skal. Nej, jeg kan gide den. I can't eat. Lag. Jones! Just one time, Jones, please. Ja, det skal jeg ikke på. Nå, okay, så. Nå, det går ikke. Det går lige der. Okay, en gang, Jones. Okay. Bare lad mig æde mig venstre. Men... De var da heller ikke ret så irriterende. LOL! Hvad? Jeg spammer mig sådan en boks. Og den der boks her, det flyver bare stadig ikke, ja. Jones, skud den. Okay. Skud den. Skulle der være din rocket launch i en dumme blå? You suck! Hvad fuck skete der? Ej, okay, jeg vil ligesom, det skader 1000 af mig. De skader 1000 per styk. Man kan skyde den her. Ja, det vidste jeg ikke. Har du aldrig fundet den derfra? Jones, please. Nej. Kobe. Kobe. Nej, den ramte dit skud. Må jeg prøve at se, om den kan skade 1000. Okay, det gør den. Russian roulette, Jones. Hvor er det? Wow. Jones! Ikke klik på noget, da jeg kom. Så jeg kan lige have klikket, men nej. Højre eller venstre? Så venstre. Okay, jeg tager den her. Nej, Jones, lad mig dreje den.
Jeg tager den her. Okay, jeg er clear. Skal jeg bare klikke på den? Du skal smadre på et... Ah! Er der en... Oh god. Ja. Ah! What is this? Okay, vi skal lige bruge en rigtig en nu. Bare en af dem. Okay, jeg starter. Okay. Satan. Jeg Jeg har slået på en. Jeg har også slået på en. Jeg slog på en. Okay. Nej! Hvad er chancen? Prøv. Hvad fuck sker der? Ah! Nej, du drejer sidelæns. Way. Oh, Jesus. Ah! Get wrecked. I don't know. Lol. Hvad er der, der gør det der? Fandt du den også lige? Ah! Er det der, der gør det der? Men, Ja, eller hvad? ja. Numpa du. Ah. Synd ved siden af dig. Fuck er det der. Okay, Jones, er du klar? Det der. Ja. Hvad fanden er det der? Jumps. Hvad er det? Okay, Jones, på her. Are you ready? For den var jo heller ikke tabet fast i gulvet. Jones, kom ind den her. Jones, kom ind den her. Den orange, eller hvad? Den her fede klub, der sidder i mit lag. Hvad? Hvad laver du? Jeg tror ikke. Trykker du på den fede knap? Ja. Okay, vi prøver det igen, fordi du er ude af. Jones, kom ind. Og så prøv at kigge op. Røb. Ah. Vi flyver bare ud, jeg ved godt, så ja. Jones, nej, Oj. du er skadet på for 5. Nej, okay, på der. Må jeg lige prøve noget? Prøv lige at se, om det her sker. Ah, min ben! Jones, jeg kommer. Jones, jeg kommer. Hvor er det? Jones. Lol. Et læg. Mit spil. Rip. Nå. Nå.